Velkommen til guiden til vores designmodul. Det er her, du personliggør dine tryksager, og det er super nemt, og det vil jeg gerne vise dig. Først så vælger du den invitation eller den tryksag, du gerne vil have. Så går du herned og vælger antal. Lad os sige, at vi gerne vil have 20 styk. Og når du har valgt det rigtige antal, så trykker du personliggør. Så kommer du ind i vores designmodul. Det aller vigtigste til at starte med, det er den her blå linje og den røde stiplede linje. Den røde stiplede linje, det er der, hvor invitationen bliver skåret, og det er med en margin på plus minus 1 mm. Derfor er det vigtigt, at al grafik, der skal gå til kant, her er det de grønne blade, at det går til den blå linje, så vi har lidt margin og rut med, hvis det lige rykker sig 1 mm til den ene eller til den anden side. Og det er for at undgå, at vi får sådan en grim hvid kant, der hvor grafikken skulle have været. Det nemmeste, det er simpelthen bare udfylde herover og så følge det helt slavisk. Så får man alle informationerne med, og de står i rækkefølge, så det er simpelthen så nemt. I det her design, der kan man vælge mellem grøn tekst og sort tekst, og man kan så vælge skrifttyper, alt afhængig af, hvad man gerne vil. Lad os sige, at jeg gerne vil ændre skrifttypen på overskriften. Enten så kan man vælge i drop-down her, eller så kan man trykke på konfirmation og vælge skrifttype. Så kan man se alle de skrifttyper, vi har. Lad os snuppe Dancing Script. Og det er lige lidt stort, så vi gør den lidt mindre. Sådan der. Og så flytter vi den lige. Der synes jeg, det er pænt. Og så går vi videre. I anledning af min konfirmation, ja, det er helt fint. Lad os sige, at det er den 30. april, og det er klokken 13. Og jeg vil gerne invitere dig og jer til konfirmation. Det er fint. Vi skriver lige til min konfirmation. Og lad os sige, det er i Lukaskirken. Lukaskirken. Jeg kan ikke huske, hvor den ligger henne, men den ligger, jeg tror det er på Ingerslev Boulevard. Og efterfølgende vil der være fest på, den synes jeg er fin. Og så siger vi caféen på, og sådan der. Og lad os tage Jægergårdsgade nummer 1. Og kærlig hilsen, Carla. Sådan der. Så kan man se lige præcis, hvordan forsiden af ens invitation vil se ud. Og hvis man er tilfreds med den, så kan man så gå videre til bagsiden. Og her er der så lidt mere fri leg. Man kan enten indsætte tekst, eller man kan indsætte billede. Hvis man synes, den er fin med bare forsiden, så går man herop og trykker færdig. Hvis man gerne vil starte helt forfra, så trykker man tilbage. Og hvis man gerne vil zoome, så trykker man zoom. Det anbefaler jeg ikke, og det er simpelthen fordi man mister lidt overblikket over, hvor stor invitationen er. Når du er tilfreds med invitationen, som du gerne vil have den, og jeg er tilfreds med, at der ikke er nogen tekst eller nogen billeder på bagsiden, jeg vil bare gerne have den blank, som den er, så klikker jeg færdig. Og så bliver invitationerne lagt i kurven, og så kan jeg så gå videre til kurv og se dem her. Her kan man så anvende en rabatkupon, hvis man har sådan en. Og der er vigtig information, der er rigtig godt at læse. Og det er simpelthen, at invitationerne de bliver sendt direkte i trykken. Så det er det, du har set på skærmen, der bliver trykt. Og når du har sendt ordren igennem, så går printeren automatisk i gang. Og derfor så kan man ikke lave ændringer i designet eller fortryde ordren, når man har trykket på køb.
Så det er lige vigtigt, at man får kigget det igennem. Og hvis man gerne vil redigere igen, hvis man ikke er helt sikker, så kan man trykke og redigere igen. Når du er sikker på, at alt er, som du gerne vil have det, så kan du gå ned og trykke gå til kasse. Og så sætter vi købsprocessen i gang. Men så kan man se, hvad man har bestilt, og det er 20 konfirmationsinvitationer, inklusiv hvid kuvert, og det er designet Forest Walk, og det koster 500 kroner, og forsendelsen kommer på. Så vil jeg anbefale, at man læser vores politik for personoplysninger og vores handelsvilkår. Og når man har gjort det, så klikker man så, ja, jeg har læst dem, og godkender ordren, og så bliver den så sendt i trykken. Og inden for 3-5 hverdage, der har man så sine lækre invitationer.